Velkommen Skorhjulen er resultatet af mange års tanker og overvejelser om skoopbevaring. Gennembruddet kom, da jeg flyttede en lejlighed med en lang smal gang, hvor alle vores sko stod på gulvet på en lang række. De fyldte cirka en tredjedel af gangarealet, og jeg opdagede samtidig, at vi havde en masse vægtplads under vores knærække. Så derfor så tænkte jeg, at skoene skulle op og sidde lodret på væggen. Derefter begyndte jeg at arbejde med forskellige måder at fastklemme skoen herop og nåede frem til den her børste, som er lavet af et nylonmateriale, der har en fantastisk evne til at rette ud. Når man træder ind i sin entré, har man ofte hænderne fyldt med tasker. Derfor er det vigtigt, at en skoreol kan betjenes udelukkende med fødderne, hvilket betyder, at den rent faktisk bliver brugt i praksis. De fås i 100 cm og 60 cm og kan kombineres til forskellige længder vandret, og man kan placere skoreolerne lodret oven på hinanden, og på den måde få udnyttet sin plads i entréen optimalt. Skoreolen fås i to farver, i hvid, en meget stærk pulverlak og i en aluminiumsfarvet krog.